Peter kunne ikke finde bunden. Men han fandt pumpen. Det er her gode vagtgrise ville have hentet deres bondemand. Men de manglede en lågeåbnergris. Hvordan skulle sådan en lille abe flytte sådan en stor, tung pumpe? Peter kunne transportere pumpen med en cykel. Måske skulle hjulene være under pumpen i stedet for under aben. Værsgo, så er den klaret. Skal jeg pakke den ind? Ved I hvad? Jeg kunne bedre lide de andre ben. Kunne de sætte dem på igen? Undskyld. Det kan jeg da sagtens. Når bare de køber den, så er jeg glad. Selv med hjul under måtte Peter have hjælp for at trække pumpen hele vejen over til deres hus. Geden virkede ivrig efter at trække. Han var den perfekte hjælper. Eller måske kunne grisene klare det. Men da han åbnede lågen, løb de ud for at gøre deres vagtgrisepligt og hente deres bondemand. Var der da ingen, der ville hjælpe ham? Kyllingerne ville gerne. Men køerne var meget stærkere. Sådan! Der var den! Hvad sker der? Er der noget galt? Ja, jeg tror, de prøver at fortælle os noget. De prøver at fortælle os, at alle grisene er ude. Fang dem! Den ko var så god til at trække, at pumpen overhalede hende. Inden længe havde han pumpet alt vandet ud af huset. Peter, så er jeg hjemme. Wow, det nye tæppe får hele stuen til at se renere ud. Peter, kom og se, hvad jeg har købt. Peter? Peter vidste godt, at stuen stadig var lidt fugtig. Men han havde på fornemmelsen, at der var noget andet, han havde glemt. Peter! Nå, hvad det end var, han havde glemt, så vidste han, at han snart ville blive gjort opmærksom på det.
En fin optagelse af en fårekylling. Var det en af de her? Hundredvis af fårekyllinger sammen kan give en dejlig beroligende lyd. Men én fårekylling i et stillehus kan drive en til vanvid. Er der en inde hos os? Jo, den vil sikkert gerne ud og hjem til sig selv. Her, fang den og slip den fri herude. Og her er et tip, Peter. Lys tiltrækker fårekyllinger. Nu da mysteriet var opklaret, og Peter vidste, hvad han ledte efter, ville det her blive en smal sag. Peter var allerede klogere end en fårekylling, og han vidste også, hvordan han blev hurtigere. Og så hørte han en ny mystisk lyd. Og så lukkede Peter fårekyllingen ud, så den glad kunne hoppe hjem til sit fårekyllinghjem. Fik du fårekyllingen ud? Godt klaret. Jeg er sikker på, at den er rigtig glad nu. Okay, den fårekylling har vist efterladt os lidt oprydning, hva' Peter? Sådan. Sengetid, Peter. Er du sikker på, at du fik den ud af huset? Ved du hvad, Peter? Hvis vi ikke fanger den fårekylling, så ryger vores nattesøvn. Jeg har det! Manden med den gule hat havde ikke fårekyllingen, men han havde en løsning på problemet. Kaninerne var for hurtige.
Peter var nødt til at overliste dem. En i hus, 6 tilbage. Til alt held for Peter var kaninerne for små til at vide noget om fodspor. Det kræver mere end en overlegen hjerne at overliste kaniner. Det hjælper at have kasket på. Tre hus, 4 tilbage. Egern bryder sig ikke om overraskelser. Ikke engang de små af slagsen. Han talte skålene. Han havde fanget hvide, plet, sortøre, uldhale, brune og hoppeegern. Og tilføj at blive fanget af en abe til listen over overraskelser, som egern bryder sig meget lidt om. Det er ikke alle fodspor, der fører til nuttede små kaniner. Hej Peter. Hvad laver du? Bill var snart færdig. Tiden var ved at løbe ud for Peter. Peter havde fanget samtlige kaniner, undtagen Herbert Andersen. Og Bill var lige på trapperne. Peter havde ledt alle vegne. Det, han havde brug for, var en kaninekspert. Men hvem vidste en masse om kaniner? Det her gik jo slet ikke. Peter forsøgte at forklare hende, at der ikke var tid til at lege med uldtotter. Hun måtte hjælpe ham med Herbert Andersen. Det der var ikke nogen almindelig uldtot. Det var bagdelen af Herbert Andersen. Hej Peter. Holder du kaninerne med selskab? Tak. Som belønning for, at du har gjort det og været så tålmodig, vil jeg lade dig holde en af dem lige nu. Det er ikke nemt at holde kaniner. Det handler om at bevare overblikket. Trin 1. Løft haspen af. Men du vil da gerne holde en af dem, ikke? Okay. Du er godt nok en forsigtig abe. Hey, hvordan er det æren kommet ind? Du er ikke doktor Gesund. Er du virkelig en doktor? Jeg har
vente så lenge nå at jeg bryr meg ikke lenger. Jeg har denne fryktelige snuen som går og kommer tilbake og går igjen. Genseren dempet lydene fra innsiden. Det var en måte å fikse det på. Skal jeg fortsette å puste? Kan det hjelpe hvis jeg tar av denne? Hei! Jeg er helbredet! Du er en genial ape, doktor Ape. Å, jeg er ikke helbredet. Å, jeg er allergisk mot denne jakken. Du er den beste doktor jeg har vært hos. Og det sier jeg ikke bare fordi du er en ape. Nils hadde helbredet sin første pasient, men så... Doktor, er det deg? En doktor overser aldri en pasient i nød. Hei, du er en ape. Problemet mitt er armen min, ikke halsen min. Jeg venter på doktor Gesund, for du er en ape. Hørte du også den merkelige lyden? Hva er det? Jeg har hatt hikke i 2 uker. Jeg kan ikke stoppe. Skal du ikke hjelpe meg? Hva slags apedoktor er du? Det er han. De er apen som prøvde å få meg til å si ah. Han er en genial apedoktor. Han oppdaget allergien min. Nils, har du tillatelse til å være doktor? Hva er det som skjer her ute? Nils, hva er det du har på deg? Du har ikke utført noen operasjoner, har du vel? Hva var det? Vet du ikke det? Jeg trodde det var noe av det medisinske utstyret deres. Dr. Gesund! Hallo. Jeg gikk inn hit i pausen min for å spille en runde. Jeg må ha glemt tiden. Ingenting føltes så bra som apestilt nysgjerrighet. Oi sann, hikken min er borte. Nils likte stetoskopet og doktorfrakken så godt at Dr. Baker lot han få beholde dem. Og selv om Hundley var glad for at det var rolig i lobbyen, begynte han å bekymre seg for at kanskje en dag ble Nils doktoren hans på ordentlig.